Det er ret fint. Ja, den er fin her. Så tager du den i halen. Så tager den i halen nu, og så får den bort op. Kæft, du er god, mand. Den er tørre, den der. Det er de største fisk, du har fanget. Kan vi lige tage den der? Hvordan bed den på? På den? Ja. Langt ude. Var det en god fisk? Ja. Jeg tænker på, at du er en kajakfangst.